Mit navn er Simon. Jeg har været ansat ved ICS i sammenlagt 7 år som salgskonsulent, hvilket vil give mig et godt grundlag for at kunne hjælpe dig og din virksomhed med de nye løsninger. Vores kunder vil typisk være alt fra den lille elektriker til de mellemstore og større industrivirksomheder, maskinproducenter eller robotvirksomheder. Vores primære produktområder er aftastning og afmåling, positionering, maskinsikkerhed og relæteknik. Jeg tilbyder at komme ud og besøge din virksomhed, og skal vi snakke positionering, kan det være SIGO med deres magnetenkoder, aktuatorer eller wirerenkoder. Det kunne også være, at vi skulle have en snak om Telcos fantastiske fotoceller eller deres lysgitter til portindustrien. Sidst men ikke mindst kunne det jo også være DOL og deres sikkerhedsrelæ og relæteknik, hvis du har nogle maskiner, der skal sikres. Skulle det ikke lige være en af de her 3 løsninger, I søger, så er I altid velkommen til at kontakte mig eller mine kollegaer. Tag et kig på vores hjemmeside, så har vi masser af andre muligheder og specielle løsninger, vi kan tage en snak om.